Hvad er critical care? I har formentlig alle sammen en klar opfattelse af selv, hvad critical care det er. Vi har brugt meget tid i organisationsgruppen på at tale om, hvad critical care betyder for os. Og vi står tilbage med en klar opfattelse af, det er ikke bare behandlingen af den akut kritisk syge eller til skadekommende patient. Critical care er på tværs af tid, på tværs af sted, det er på tværs af fag. Det foregår både indhospitalt, præhospitalt, på lokalsygehusene, på universitetshospitalerne. Geografisk placering skal ikke afgøre, om vores patienter får den bedste behandling. Det er ikke et speciale, det er ikke én faggruppe, men det er os, der aldrig siger, det er ikke vores ansvar. Det er os, der samarbejder, det er os, der spiller hinanden gode. Vi er sammen critical care. Vi er her i dag for at nedbryde grænser, for at åbne døre og for at skabe et fællesskab. Vi er her for at dele vores viden, ikke kun fra scenen til jer, men også med jeres involvering tilbage igen, og når I går herfra i eftermiddag. Vi er her for at dele vores erfaringer om det, der virker, og det, der måske ikke virker nær så godt, og vi er her for at dele vores tanker og følelser. Vi er her for hinanden, vi er her for vores patienter, og vi er her, fordi sammen er vi critical care. Det skulle gerne være reflekteret i det program, vi har sat sammen til i dag. Det er alsidigt. Vi mener, det er meget afvekslende. Det er akademisk, og frem for alt, så er det fagligt inspirerende. Alt, hvad der bliver sagt i dag, det vil ikke være båret af tung videnskabelig evidens. Og det er heller ikke meningen. Noget af det vil være holdninger, synsninger, om I vil. Og vi håber på, at I vil lade jer inspirere. Vi vil håbe, at I vil lade jer provokere. Vi vil også håbe, at I deltager. Vi må gerne være uenige. I skal være uenige. Deltag, men frem for alt være kollegiale. Inden vi går helt i gang, vi skal takke fremtidens critical care, som studerende, der er til stede her i rummet i dag. Dem kan I se i vores Copenhagen Critical Care t-shirts. De er med til at få det hele til at glide, og hvis der er et eller andet, I lige har behov for hjælp til, så fang en af dem. Der skal vi også være opmærksom på, at vi har Fomedic til stede, som sørger for, at det hele bliver optaget, eller der bliver lavet nogle podcast efterfølgende, sådan så viden kommer med ud i virkeligheden, også til jer, der måske ser med dig hjemmefra, og til jer, der vil gentage. Scanform gør også sådan, så vi kan se og gense nogle af de ting, der finder sted her i auditoriet i dag. Og til sidst, men ikke mindst, så skal vi selvfølgelig også takke vores kolleger fra industrien, fordi uden dem kunne det her slet ikke lade sig gøre. Hverken symposiet eller behandlingen af vores patienter. Besøg dem, tal med dem, se derude, hvad de har med, som gør en forskel i vores critical care hverdag. Og således, og med det, velkommen til Copenhagen Critical Care 2021.